siger 3, 2, 1. Jeg starter. Tillykke, Kirsten. Du får god dag. Ja. Skal vi også synge den så nu sammen? Ja. Ja, okay. I dag er det Kirstens Fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra arbejde går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest, og dem, der kommer med, som gæst for dejlig chokolade og kager til. Til sidst vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Gid Kirsten længe leve må, og sine ønsker opfyldt få, med dejlig chokolade og kager til. Kirsten længe leve! Hurra!